Okay, bin noch ruhig. Links, 3, 4, links, 3, 4. Mal Schulter weg.
kontraktløgneren. Skal du være kontrakt? Jeg skal da over og løbe. Giv mig kontrakt for. Åh gud, den er venner af forkerløgneren. Vend deres bøs ordentligt. Undskyld, Ørne. Hvad har de lært på rekrutskolen? Jeg sov. Sov! Sig mig engang hurtigt, de går hjem på gården og skovler lort. Nej, jeg vil gerne hjem igen, løgneren. Hjem? Ja. Så snart vi kan tære prøjserne, så kan de komme hjem. Ikke en sekund før. Nej, undskyld, løgneren. Og det er bare med at knippe på. Skal ikke ske igen, løgneren? Er de sikre på, at det vil komme lort i den der? Det ser rent ud, løgneren. Vil de prøve at kigge? Så blev de ved med at tiltale. Undskyld. Det er så sandt, herr løgneren. Har de overhovedet ikke forstand på nogen grejer her i herren? Så sov jeg også. Jeg sov. Ja. Hvis I ikke snart tager den sammen, så tror jeg, skulle prøve at sørge for, at de får en meget langt søvn. Jeg vil gerne gå lidt tilbage igen. Enten er de fulde, eller sover de. Vi skal nok få ordentligt på dem. Træn, I kan lære det igen. Ja, nu er det stadig en inspiration, så vil jeg gerne have Lenny Heinrich Jessen fra Hækkenkorten. Lenny Heinrich Jessen! Jeg ved det, Lotte. Ja, lad mig fortælle, at de kommer fra Sydslesvig, nærmere betegnet den nærheden af Hækkenkorten. Har de sin rigtighed? Jeg ved det, Lotte. Ja, desværre også lad mig fortælle, at deres sympati ikke er hos vores konge i København, men nærmere ved det tyske forbund og Preussen. Har det sin rigtighed? Nej, ja, måske noget, halløj. Måske? Er de klar over, hvad de er? Og så er jeg også, og det er det værste, der har lavet mig fortælle, at de agiterer vores deres slesvigske kammerater ved første bedste lejlighed, der rømme linjen og løbe over til Preussen. Har det sin rigtighed? Hvad? Jeg vil bare lige godt være opmærksom på, at det er på grænsen til mytteri, og ikke at sige forrejeri. Er de klar over, hvad straffen på forrejeri er, Benny Jessen? Det er heller ret en beskyldning. Og det er kun de grunde omstændigheder, vi snart skal i kamp, at de slipper med en skarp advarsel. Men jeg kan love dem for, at hvis de ikke tager den advarsel til efterretten, så skulle det ikke undervej en tøv, at de falder i næste kamp. Det værre sig, om kuglen kommer forfra eller bagfra. Har de forstået med ret? Jeg vil have det. Træg ind! Soldater! Danske soldater! Det er ikke bag de deres uniformsjakker. Jeg banker dig ærlige danske trofaste hjerte. De kæmper mod en overmagtig, mægtig, ubarmhjertig fjende. Herr Leutnant! Herr Leutnant! Og jeg ved... Herr Leutnant! Afbud! Det er en fuld, og det er så sagde, at det kan være rigtigt, at de skal hjælpe os i Hedborg. Hvorfor er de afbrudt lejtland? Uanset hvad? Vi skal nok tage os herom. Samt så kæmper vi mod en overmægtig fjende, men jeg ved, at de bare er slumt. De vil ikke svække. Husk, de kæmper ikke kun på jeres valgte kammerater. Der ligger derovre i skanserne. Vi kæmper også for dem, som med flest betyder allermest for jer. Jeres kære derhjemme. Kongen stoler på jer. Folket stoler på jer. Jeres officerer stoler på jer. Derfor spørger jeg jer, soldater, er I klar til at vise tysken, hvordan den danske soldat kan slås? Jeg vil have det! Er I klar til at vise den frøsne hjem, hvor de kommer fra? Jeg vil have det!
Er det den berømte, berømmelige 18. regiment? Ja, det er så. Er det skib fuld? Vi står sammen og drikker i galet. Det går også røft, når de har taget en pige af. Det er topkommandier, vi får en ny ration i dag. Jeg bliver nødt til, jeg ved jo ikke, om jeg får noget i morgen jo. De får nye rationer. De får intet. Ja, de skal på forpost. Ja, de skal på forpost. 3 dage, mindst. Ja. Kan vi ikke nøjes med 2? 3 dage! Ja, det er ret graverende. Skide fuldt tjeneste. Vi står faktisk til en lang rumslukning. Kom der, så sagde, når de er færdig med inspektion, så vil jeg gerne se den ind i Heinrich Jessen foran mig. Ja, vel, Anne. Skal I sørge for at dræbe drukket brændevin, for vi er ikke sikkert, at de kan nå at drikke noget i morgen. Ja, ja, ja. Det er jo for tømtpladsen. Det er sandt. Det er meget pinligt at skulle give en reprimande i folkenes forhør, men jeg må bede dem om, enten laver de flere huller i den livrem, eller så spiser de noget mere. Har de forstået? Løgnand, det har været en hård tur. Ja. Jeg har nok tabt flere kilo på den her tur. Så må de se og få taget på igen. Jamen. De vil ikke have et bælte, de hænger hele dagen i. De skal være et godt eksempel for folkene. Jamen, løgnand. Men jeg skal lige tage med en sydslæs, vi har. Ja, gør det. Det er også bedre. Rækker dem op, mand! Må vi godt gå over på rundt? Ja.